Hej, Krebs! Så blev det september måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så klik på besked nede i hjørnet og skriv til mig, at du gerne vil have en privat læsning, så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så er den her video til krebs, sol, måne og ascendant. Lad os komme i gang. Det første kort, du har fået, det er det magikeren. Og magikeren, han kommer, når der er magi i luften. Så september måned er en magisk periode for krebsen. Vi har stjerneskuddet, der kommer herop bagfra, så gør dig klar til at få et ønske opfyldt. Hvad er det, du har drømt om hele dit liv, eller hvad er det, du virkelig ønsker dig inderligt skal komme i opfyldelse? Er det indre fred? Er det et barn? Er det den store kærlighed? Er det drømmejobbet? Ja, det er forskelligt fra person til person, men ønsk dig det. Fortæl det til universet, og det vil komme til dig i løbet af september måned. Magikeren kommer, når det er sådan, at der er mange ting, der er op at vende. Han har alle elementerne. Vi har bærerne, vi har mønterne, og vi har stævne. Og så har vi sværet, det ligger også, nu skal jeg lige tage det tæt på, så du kan se det, og vi har sværet. Så der er fuld fart på tegnedrengen, skulle jeg til at sige. Din økonomi er påvirket, dine tanker og følelser er påvirket, og hele det her med at være grounded, så du gennemgår altså en kæmpe stor udvikling. Og så er det jo sådan, jeg plejer at sige, at når vi har en blomst, så gennemgår vi den her personlige udvikling. Og prøv lige at se, altså her er der ikke bare én blomst. Der er en hel blomsterbusk. Så der er virkelig fart på tegnedrengen, eller på drengen, eller hvad man skal sige. Der sker virkelig mirakler. Du har været i en længere periode, hvor tingene har kørt i ring for dig, fordi vi har evighedstegnet over magikernes hoved. Så det har været svært at komme ud af den her cyklus, som du befinder dig i. Og nu begynder det ligesom at lysne, og det er faktisk også sådan, at du som hjælpekort har fået cycles, som handler om, at nu er den her cyklus altså endelig slut, og du trænger så meget til, at der skal være noget nyt og noget foranderligt. Vi har månen bag ved enhjørningens hoved her, og månen symboliserer en enorm stærk intuition. Så stol på dig selv og din mavefornemmelse, og gå efter det, som du kan mærke er rigtigt for dig. Og sig nej til det andet. Det er enormt vigtigt, særligt her i september måned, hvor der er så mange ting på bæret, altså på beding, må jeg hellere sige. Fordi du står i en venteposition. Vi har tre stave. Vi står i en venteposition, og du venter på, at noget nyt skal ske. Det er, han står ude i ørkenen, og det er tørt, og det er lidt ensomt. Men det er okay, fordi han ved, at det, han venter på derude, det er godt. Altså, han har vendt sig mod fremtiden. Han venter bare på, at fremtiden kommer til ham, at det gode kommer til ham. Så ved, at der er noget godt under opsejling. Ved, at selvom at der kommer lidt konflikt ind i dig, så er det altså for, at du kan komme ud af den her ensomhed. Læg lige mærke til, at han har den her røde, lækre kappe på, og det kan vi rigtig godt lide, fordi rød, det er lidenskab, det er i øvrigt god sex. Så har du lige fået en ny partner, så hold fast i ham eller hende, fordi det er virkelig, så klikker man altså virkelig på et intimt plan. Men det er også at være
at gå efter det, man brænder for, og være lidenskabelig og passioneret. Det har magikeren i øvrigt også, den røde kappe. Og han har også den her, den hvide kimono indenunder. Og hvid er symbol på at være ægte og have sande følelser og at stole på sin intuition og sit indre legebarn og være ægte i sin i sin væremåde og ikke mindst ægte over for sig selv. Du har fået 3 svær, og det er du nok ikke så glad for at se, det beklager jeg. For nogens vedkommende handler det simpelthen om et kærlighedsforhold, som er afsluttet, og det er ved at være noget tid siden, fordi hvis jeg vender det om, så har vi altså manden i baggrunden her, han føler sig virkelig nedgjort, og det er enormt smerteligt, men fordi vi ser det fra den anden front af, så er det altså længere tid siden, at det er altså begyndt at klare op. Så ved, at hvad end du kæmper med rent følelsesmæssigt på nuværende tidspunkt, så begynder det altså at klare op. Det bliver ikke så tungt, men du skal ligesom have fjernet dit fokus, og særligt dig, der er single, som leder efter din store kærlighed, som er på udkig efter en ny kærlighedspartner. Træk vejret og ved, det skal nok komme, fordi jeg træk et ekstra kort for ligesom, hvorfor fik du det her? Hvorfor fik du 3 svær? Og det du fik, det var prinsen på den hvide hest, bærernes knægt. Han kommer og tilbyder sit hjerte. Han kommer med kærlighed, og han kommer og bryder den her ensomhed, som du befinder dig i. Det her tørke, som du befinder dig i, der kommer han altså med nogle gode følelser. Er du klar til at tage imod? Han er altså lidt varsom. Altså han har iklædt sig den her store rustning, så han tror altså heller ikke, du er helt modtagelig over for hans kærlighed. Så derfor kan det måske godt være lidt svært at lægge 2 og 2 sammen, fordi han vil nok ikke sige det så direkte. Men der er altså en kærlighedserklæring under opsejling. Så hvad hedder det? Træk vejret. Ved, at det værste det er over, og at solen kommer altså er på vej frem for dig igen, og at ny kærlighed, at det her det skulle slutte for noget nyt det kunne begynde. Så træk vejret. Tag en dag ad gangen, og ved, at det du går og venter på, det kommer. Det kommer. Det næste kort, du har fået, det er 7 mønter. Når vi har 7 i et tarotkort, så handler det om valg, der skal træffes. Og det ser jo ikke super positivt ud. Kære krebs, du er simpelthen nødt til at ændre dine tanker. Altså, du har katastrofe tanker i den grad. Vi har manden, og det eneste... Det eneste, han ser, det er, det er en tør kvist eller et tørt træ, der ikke har noget godt at byde på. Så vær lidt kreativ. Så grav det her træ op og lav en troldegren og put nogle guirlander på og lav den til en fest. Altså, vi er, hvad vi selv tænker om tilværelsen. Men i det mindste ser du fremad. Du ser ikke tilbage, fordi vi ser ham med ryggen til. Så du er altså på vej til at bevæge dig fra det her negative tankemønster til noget lysere og noget bedre. Fra at virkelig have haft knust dit hjerte, og det behøver altså ikke at være en kærlighedspartner. Det kan bare være skuffelser her i livet. Det kan være et projekt, der ikke er gået som forventet. Det kan være ønsket om at få kærlighed ind i dit liv. Men ved, at nu begynder det altså at lysne sig for dig. Nu kommer det til dig. Kommer kærlighed til dig.
Og du bliver mere og mere modtagelig for alt det fantastiske, der venter dig. Fordi du har... Her der sidder han og kigger på træet, og der ser han sig tilbage. Men du er altså begyndt at se fremad. Du begynder at se lyser på tilværelsen. Du kan stadigvæk ikke se mulighederne i det her træ, men det kommer. Det kommer. Så ved, at det her negative tankespind, det løsner sig. Og du bliver altså lettere og lettere i din tankeproces. Det er for tidligt at vrøvle. Følg din intuition. Stol på din intuition. Mærk efter. Risler det ned i ryggen. Og den rislen, er det godt eller skidt? Vrider din mave sig? Gør det ondt ned i maven? Flyver sommerfuglene rundt ned i maven? Er du fortvivlet eller er du glad? Mærk efter, og så handel på den her intuition. I det hele taget er du stærkt forbundet til universet her i september måned. Så sug det til dig. For du trænger til det. Du trænger til noget medgang. Så har du fået flyde med strømmen. Lad tingene ske. Så hele det her med at go with the flow, at du behøver ikke altid at opfinde den dybe tallerken. Nogle gange er det okay at være medløber. Nogle gange er det okay at være den, der observerer, som ikke snakker en hel masse, eller som der ikke er den, der fører flokken hele tiden. Men nyd processen. Vi har i øvrigt også månen heroppe i baggrunden. Og månen er vores intuition. Apropos din intuition, den slår gnister her i september måned, så stol nu på det. Og så har du fået magikortet. Magi kommer til at ske, og det sker også for dig her i september måned. Lav et ønske. Tro på mirakler, og magi vil omringe dig. Det taler jo næsten for sig selv, det kort. Nu holder jeg lige op, fordi det er så smukt. Og så har du fået cycles, og det var det, jeg sagde til dig før, at alting tager sin tid. Hvor var det, jeg gjorde ved det? også det her med at hele sit hjerte, og nogle gange tager det rigtig lang tid at komme oven på et brud, eller komme oven på et svigt, eller at restituere sig, men ved, at solen den skinner. For dig her i september måned, du er ved at rydde op i nogle mønstre, og din cyklus er ved at blive afbrudt. Så accepter den proces, som du befinder dig i, fordi september bliver en smuk måned for krebsen. Det sidste kort, jeg har til dig, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i september måned. Og du har flået en fluorit. Naturlig skønhed og autenticitet. Vær dig selv, som Gud har skabt dig. Naturlig, attraktiv og elskværdig. Indeni og udenpå. Ja, krebs! Hold da op, mand! Det kunne da ikke blive bedre! Sikke en fantastisk måned! Tak fordi du fulgte med. Tak fordi at du kommenterer, deler og liker min opslag. Det betyder utrolig meget for mig. Smid en besked, hvis du ønsker at få en læsning. Og tusind tak, fordi august måned har jo været helt formidabel. Der har været 17.500 at besøge min side. Det må jeg sige er noget overvældende, eftersom jeg kun har eksisteret på det mørke net i 10 måneder. Så tak for dig. Uden dig, så var det her slet ikke muligt. Smid like, kom med en kommentar, og ellers så ses vi i oktober måned til endnu en læsning. Tusind tak, fordi du fulgte med. Hej hej!